Et af de mest grundlæggende begreber i fysikken er begrebet energi. Ved hjælp af dette er vi i stand til at beskrive en stor del af de processer, der foregår i naturen. Vi bruger energi i vores dagligdag hele tiden, blandt andet når vi kører i vores biler, når vi ser fjernsyn derhjemme, og når vi varmer vores huse op eller tager bad i et varmt vand. Enheden for energi er joule, som er opkaldt efter den engelske fysiker James Prescott Joule. Vi benytter SI-enheder i fysik, og derfor så bruger vi enheden joule. Der er også andre enheder, som for eksempel kilowattimer, som er den enhed, vi bruger, når vi læser vores energiforbrug af på energimåleren derhjemme. I dagligdagen bruger vi udtrykket effekt til at definere, hvor meget energi vores elektriske komponenter bruger. Effekt er altså lige med energi per tid. For eksempel en elkedel bruger 2000 joule sekundet. Joule per sekund, det kaldes watt. Derfor så er effekten 2000 watt. Og det er altså denne enhed, vi bruger, når vi taler om energiforbrug i dagligdagen. Når vi tænder for en elkedel, vil den tilføre elektriske energi for vandets temperatur til at stige. Vi siger altså, at vandet har fået forøget sin indre energi, og det meste af den elektriske energi er blevet omdannet til den indre energi i vandet. Der er grundlæggende 2 måder, vi kan varme vandet heroppe på. Og den ene måde, det er ved at udføre et stykke arbejde på vandet. Og så kan vi anbringe op med noget varme, for eksempel en stille om på radiatoren, eller hente noget andet varmt vand op i, eller for eksempel et varmt lod ned i vandet. Nu vil vi starte med at røre en masse rundt i vandet, for eksempel for temperaturen til at stige. Temperaturen er lige nu 22 grader, så vi vil se, hvor lang tid det går, før vi kan få den op på 25 grader. Ja, det tog lidt tid, men vi kom godt deroppe af. Vi er nu oppe på 28 grader, selvom det holdt hårdt. Nu vil jeg gerne prøve den anden metode til at varme vandet op, så nu vil jeg prøve at anbringe et varmt lod ned i vandet her, og se om temperaturen stiger. Vandet er lige nu 23 grader varmt. Så prøver vi at tage det lod, vi lige har varmet op herovre fra elkedlen af. Putter den ned i, og så ser vi, hvad der sker med temperaturen. Ja, som vi kan se, så er vi nu nået de lige over 25 grader, fordi løget der ved sin varme har varmet vandet op også og skabt en fælles temperatur i bassinet. Altså er tilvæksten i energi lige med den tilførte varmeenergi plus det tilførte arbejde. Skriver de en formel, så vil det se sådan her ud. Delta E det er lige med Q plus A, hvor delta E det er det græske bogstav delta, som symboliserer forøgelsen i den indre energi. Og Q det er det tilførte varmeenergi, og A det er det arbejde, vi har udført på gryden, som i vores forsøg, vi gjorde med ved at piske vandet. Varmekapacitet. Sammenhængen mellem temperaturstigning og tilført varme kaldes varmekapacitet. Målinger har vist, at der skal 4,18 kJ per grad Celsius til for 1 kg vand til at stige 1 grad. Varmekapacitetssymbolet er C, så vi kan skrive, at C er lige med 4,18 kJ per grad Celsius for 1 kg vand. Formen for den tilførte varme er Q lige med C gange delta T. Grunden til, at det er delta T og ikke bare T, er, at det ikke er temperaturen, men temperaturændringen. Af ligningen kan vi se, at varmekapaciteten er varmekapacitet lige med varmetilførsel divideret med temperaturstigning. Specifik varmekapacitet. Da varmekapaciteten afhænger af stofmængden, indfører vi nu specifik varmekapacitet. Specifik varmekapacitet er lige med varmekapacitet delt med massen. Det giver altså lille c lige med store c delt med lille m. C-værdien angiver, hvor meget varme der skal tilføres til 1 kg af et stof for at opvarme det 1 grad Celsius. C-værdier er forskellige fra stof til stof, og her på billedet kan I se en tabel over udvalgte C-værdier for væsker og faste stoffer. Energibevarelse. I en total varmeisoleret beholder vil den indre energi være konstant, så derfor vil delta E indre være lige med 0. I en termokande vil for eksempel kaffe afgive noget varme til omgivelserne, men ikke så meget, at kaffen bliver kold, men nok til, at vi kan smage og måle, at temperaturen er faldet. Tilstandsformer. Når man tilfører varme til et stof,
så det enten smelter eller fordamper, forbliver stoffets temperatur konstant, indtil andet stoffet enten er fordampet eller smeltet. Når et stof ændrer sig fra fast til flydende form, eller fra flydende til dampform, taler man om tilstandsformer. Den konstante temperatur, hvorved et stof smelter, kaldes smeltepunktet, og den konstante temperatur, hvorved et stof fordamper, kaldes kogepunktet. På tabellen er der angivet forskellige stoffers smelte- og kogepunkter i grader Celsius. For at få et stof til at smelte eller fordampe, skal der tilføres varme. Målinger viser, at der skal tilføres 334,4 kJ varme til at smelte 1 kg is ved 0 grader Celsius. Det kaldes specifik smeltevarme. For at fordampe 1 kg vand ved 100 grader skal vi tilføre en varme på 2260 kJ. Det kaldes specifik fordampningsvarme. Vi indfører betegnelsen LS for specifik smeltevarme og LF for specifik fordampningsvarme.